Den kinesiske regering har netop løftet sløret for den næste femårsplan for Kinas økonomiske udvikling. Og den plan kan blive en global game changer. Der er nemlig to altoverskyggende temaer, teknologi og bæredygtighed. Og da Kina står for 26% af verdens samlede CO2-udledning, så er det sindssygt vigtigt for os alle sammen, hvad der foregår derude. I forvejen er Kina det land i verden, der investerer allermest i nye grønne teknologier. For eksempel så kører næsten halvdelen af alle verdens elbiler rundt på kinesiske veje. Og med den her plan kan vi se frem til et kæmpe teknologisk kvantespring og milliarder, som bliver investeret i nye teknologier. Og derfor så skal vi holde rigtig godt øje med, hvad der foregår i Kina i de her år. Det glæder jeg mig til at tale meget mere om med vores rigtig spændende gæster på ATV's teknologiske topmøde den 17. november. Jeg håber, at vi ses enten online eller i DGI-byen.